Så. Og vi starter simpelthen med et billede fra Kairos slumkvarter af de her glade børn. Fordi det viser en af gevinsterne ved, at du har dit eget kamera med. Hvad er det? Jeg fandt jo ud af, at når vi kommer ud med vores tv-kamera, så løber børnene altid i vejen for min kameramand, når han skal filme. Og det bliver lidt irriterende i længden. Og så gik det op for mig lige pludselig, da jeg tog nogle billeder med mit digitale fotografiapparat, hvor de kunne se billedet bagpå, ikke? Så synes de, det var mere interessant. Og så kunne jeg sådan langsomt trække børnene over til mig, og det billede der, som I så fra Kairo, der løber jeg faktisk baglæns, mens jeg fotograferer børnene, og de jubler og synes, det er enormt sjovt. Og helt længst bag, der står din fotograf faktisk. Der kan du se min kameramand, ja. Og det gør så, at jeg trækker børnene væk fra ham, så han kan arbejde. Så jeg endte så med at have de der masser af børnebilleder fra mine rejser. Så tænkte jeg, at jeg kan også lige så godt begynde at fotografere noget andet, ikke? Og det begyndte jeg så på. Og derfor så er jeg begyndt at... Altså, havde jeg så mange billeder, og så fik jeg nogen overbevist om, at de skulle udgives. Vi skal se et andet af dine billeder, nemlig det her. Hvad er historien bag ved det? Ja, det er fra Tunis under den arabiske omvæltning her, eller revolutionen. Og der havde vi været nede i på hovedgaden eller boulevarden der i centrum af Tunis hver eneste dag og filme de her vanvittige, dramatiske demonstrationer og slåskampe med politiet. Og så en dag vi kom ned, så var der opløb for en boghandleren. Og det var fordi, at der havde de så for første gang stillet forbudte bøger, eller tidligere forbudte bøger ud i vinduet. Og der stod folk og kiggede på bogomslag, som om, at det var nogle farlige vilddyr i en zoologisk have, ikke også? Og som kunne hoppe ud og bide dem. Og det var underligt, ikke? Fordi det på en eller anden måde sagde en anden historie om sådan nogle dramatiske begivenheder, at det jo ikke altid det spændende er at filme politifolk, der tæver demonstranter. Nogle gange kan du bare ved at vise, at det skrevne ord har været så farligt, at bøgerne har været forbudte, og nu ser folk de der bøger og synes, at det er noget eksotisk og underligt. Bare stå og kigge på et bogomslag, fordi det tidligere var forbudt. Ikke? Så nogle gange kan du få nogle interessante historier ved at vende ryggen til fronten, ligesom at se på noget af det andet absurde, som konflikter ofte bringer med sig. Her er så også et billede af en ung mand, som faktisk dør, mens du er til stede inde på stuen. Og i bogen der beskriver du også, at du faktisk lige første omgang, da du skal skrive en billedtekst, ikke kan huske hans navn. Og så er det jo, man tænker, har du simpelthen set for meget død? Ja, det rystede også mig, ikke også? Fordi når du kommer ind i sådan et øjeblik i en persons liv, der slutter, men også hans kone sidder ved siden af, og det sker, mens du tager billedet, ikke også? Så tænker du, det må da brænde sig ind i din erindring. Og jeg kunne også sagtens huske begivenheden, jeg kan bare ikke huske hans navn. Og der sagde jeg også til mig selv, det var forfærdeligt, ikke også? Og fandt det så frem i notesbøgerne. Men reelt jo, når man har det job, jeg har, så oplever man jo sådan noget forfærdeligt tit, så tit, at man ikke længere har tal på det, og det i sig selv er jo rystende. Men din grænse for, hvad du vil tage billeder af, om det så er med dit hold og det rullende kamera, eller dig selv med dit kamera, hvor er den grænse henne i forhold til de grænser, du møder, enten herhjemme eller når du er ude? Jeg tror, at de fleste konflikter og krigszoner, der tror jeg, at folk de vil have, at du kommer tæt ind på deres tragedie, og de vil have, at du filmer det. Er det det, du oplever? Det er helt klart. De hiver dig med ind. Konen der til den unge mand, der døde der i hospitalsengen, hun ville have, at vi filmede. Hun tog ud af sin taske det Bahraini-flaget og lagde det op over dynen der. Hun ville have det også, og det oplever vi hele tiden, fordi folk de har sådan en idé om, hvis det her kommer ud, det må komme ud, fordi kun hvis det kommer ud, er der nogen, der kommer ind og hjælper os. Ikke? Så vi er ligesom for mange mennesker kanalen til at få det ud. Det er klart, at danskere de har sådan nogle andre grænser, end de har dernede. Og dermed opstår der lidt en konfrontation, kan du sige. Men mit udgangspunkt er, når jeg er ude, så tager jeg alt det, jeg kan få filmet og taget billeder af. Så kan man altid sidenhen i redigeringsfasen tage stilling til, hvad kan man tage med, og hvad kan man ikke tage med. Og der er meget, der ikke kommer med, fordi det vil være for brutalt at vise i fjernsynet. På den anden side, så har jeg nogle gange nogle diskussioner med redaktørerne, hvor jeg godt vil gå længere, end de vil, fordi de vil gerne beskytte folk, der sidder og drikker deres aftenkaffe, når der er nyheder. Og jeg nogle gange vil godt ligesom sige, kære venner, vi er nødt til at vise, hvor brutal verden er. Fordi hvis vi ikke viser, hvor brutal og blodig den er, kan vi heller ikke forstå de andre ekstreme handlinger, der kommer som resultat af det. Men så er der jo faktisk også, som du siger, det er meget vigtigt for dem at få deres budskab ud igennem det, du filmer eller det, du fotograferer, fordi billeder er så meget stærkere end ord. Men det er der jo så også nogen, der spiller på. Der er et eksempel her, hvor når man læser billedteksten, måske vil du fortælle, det der ser jo brutalt ud. En stakkels mand med en olivengren i hånden og nogle væmmelige soldater, der står ved at trække ham væk. Ja, men. Og sådan et billede ender jo i medierne konstant i alle mulige situationer. Men den her specifikke begivenhed, den foregår hver eneste fredag. Fra kl. 13 til kl. 17, så er der de der sammenstød, og du kan stille dit ur efter det. Og mange af dem, jeg kender fyren, som vi så billedet af, fordi jeg har set ham 117 gange, når jeg er ude på den lokalitet og filme.
Altså han laver det der rutinemæssigt, ja, ja, ja. Så bliver han, hvordan foregår, han hvordan har, foregår det? Det er en demonstration, der kommer en demonstration op mod de israelske soldater, det foregår nær det her forkætrede hegn. Og så opstår der altid på et eller andet tidspunkt, nogen, der smider sten, og så kommer der tårgasgranater, og så bryder helvede løs. Og han har altid sin olivengren med, fordi han ved, det er sådan et godt symbol. Og når der så bliver taget billeder, og han bliver blevet væk, så holder han den op mod kameraet. Og jeg klipper løs. Og lige så snart jeg har fået de billeder, jeg skulle bruge, så var det fint, så gik jeg væk, og så kunne jeg høre ham bagved sige til soldaterne, okay, jeg skal nok rejse mig op. Og de gider ikke slæbe ham, fordi de ved, at han kun bliver arresteret et par timer, og så er han ude igen. Så de smider ham bare på jorden og lader ham ligge, og så rejser han sig, og så går der en halv time. Så bliver han både væk af nogle andre soldater, og ny fotograf, der billede er, at man holder olivengrenen op til kameraet. Fordi det er et stærkt billede, men i virkeligheden er det ren og skær iscenesat, fordi medierne er målet. Det er ikke sådan set slåskampen med soldaterne. Altså er der nogensinde, man kan sige, uanset om du er med dit rullende kamera eller med dit stillbillede, og uanset om scenerne er sat op til ære for jer, eller om det er den rå virkelighed, så er det jo en farefuld færd. Er der nogensinde, hvor du overvejer at få dig sådan et skrivebordsarbejde? Hvor du ikke er i frontlinjen med den ene eller den anden linse hele tiden? Hvis jeg gør en skønne dag, så er det fordi min dårlige ryg eller mine knæ ikke kan klare det længere, fordi jeg synes, det er derude, når du er ude, hvor tingene sker, det er der, du oplever det, som er den kilde, journalister ligesom drikker fra og er i stand til at formidle fra. Du skal opleve det selv som ved selvsyn. Men jeg må så sige på den anden side, det er hårdt arbejde, og det er arbejde hver dag i lange, lange perioder. Og sidde en gang imellem at arbejde på redaktionen i Danmark er også dejligt, både fordi man kan godt lige klare pausen, men du har også rigtige fridage, hvor du har helt fri, hvor du ikke skal noget. Og ikke kan blive ringet op og sendt afsted. Ja, ja. Men hvordan, nu er du taget afsted så mange gange fra din familie i Israel, hvor du jo også bor, har I så nogle afskedsritualer, hver gang du tager afsted, eller er det bare, hej, vi ses jo snart igen? Ja, det afhænger også af, hvor man tager hen, til hvilken situation det er, ikke også? Men det er blevet lidt rutine, fordi det er så meget en del af vores normale hverdag. Men det er klart, nogle gange, hvis jeg tager til et arabisk land, hvor der er krig, så har vi også den situation, at jeg kan ikke ringe hjem, fordi de israelske nationalnummer er blokeret i de fleste arabiske landes telefoncentraler. Så der foregår kommunikationen via TV2, og det gør jo, at nogle gange, så hvis jeg er væk i 3-4 uger, så kan jeg ikke tale direkte med min familie. Hvad gør du så? Ja, så sender vi beskeder via TV2's redaktion, så der sidder nogle redaktioner. Ring og sig, at alt er vel. Jeg glæder mig til kabinetter, når jeg kommer tilbage. Og jeg får at vide fra min kone, at hun har været til tandlæge og sådan noget, men det går alt sammen via en redaktør i Danmark, og det er ikke alt personligt, der kan kommunikeres i den kanal. Så jeg bare høre dig her kort til sidst. Nu er du fri i dag og i Danmark på grund af din bog, men hvornår er din næste fridag? Det her er jo lidt fridag. Det her, det er fridag. Og det næste, hvornår det? Det ved jeg jo ikke, fordi jeg ved jo ikke engang. Jeg har planer om at blive her måske en uge og lave det her bogarbejde nu, men jeg kan jo blive ringet op i morgen, eller nu om lidt. Jeg vil i hvert fald, uanset hvor du er i morgen og fremover, så vil jeg ønske dig held og lykke, og tak fordi du kom. Tak.